Vejning mandag morgen, 95 kilo. Prøv at høre, jeg siger det lige for en sikkerheds skyld. I skal ikke prøve at kopiere det, jeg gør i den her video. Jeg er på ingen måde anbefale det. Jeg er over 18. Jeg kan gøre med min krop, hvad jeg har lyst til, og mine penge, hvad jeg har lyst til. Så I skal f***ing ikke prøve at kopiere det, jeg gør i den her video. Er det forstået? Jeg holder for en Lidl. Lad os se, hvor meget jeg springer budgettet med første handling. Så! Det blev til et grønt æble, to bananer og et kilo gulerødder. Kan I gætte, hvad det koster? 13 kroner. Jeg kommer højst sandsynligt til at fortryde den her challenge til sidst på ugen. Jeg har altid haft en mærkelig fascination af eksperimentvideoer, men jeg tror faktisk kun, jeg har lavet en challenge på kanalen før, og det var en Fie Laursen vandfaste challenge. Jeg kan ikke huske, om det var 3 eller 4 dage, men jeg lavede ikke andet end at drikke vand, og ja, det var egentlig et meget sjovt eksperiment, bare lidt for at se, hvilken dum ting det var, hun ligesom havde anbefalet sine unge følgere. Den her challenge, den er inspireret af Futte, som jeg også plejede at følge med, dengang jeg fulgte meget med på dansk YouTube, og han lavede tit sådan nogle challenge-videoer, hvor det var: kan jeg overleve 2 dage for 100 kroner? Det kan godt være, at han også har lavet en med 50 kroner på 2 dage, men det har tit været sådan noget med, at så har man lige set ham lave aftensmad, og så, hov, jeg har de her boller, som jeg lige så godt lige kan få brugt. Jamen, så er det jo ikke rigtig med i challengen, så jeg er virkelig streng med mit forbrug af de her 50 kroner, og jeg tror, det er tid til morgenmad. Jeg tror, min største bekymring, det bliver senere på ugen, om min krop er så vant til kød, at den kommer lidt til at savne det. Så jeg håber måske, jeg kan finde noget kyllingfars eller et eller andet til en 10'er. Men ellers så kører vi den hjem med det billigste frugt og grønt, jeg lige kan finde. Og jeg tror heller ikke, det bliver et problem, fordi jeg har set en britisk YouTuber leve af kartofler i 2 uger, så mon ikke det går. Jeg har spist min banan, og jeg tænker, nu er det tid til at få skatet lidt. Okay venner, jeg har et telefonmøde nu, og efter det, så kan det være, at jeg får skatet lidt mere, men jeg kommer nok til at filme til min engelske kanal, og så efter det, så har jeg 4 timers undervisninger ud. Så vi ses først i aften omkring 9:30 til en update. Klokken er sådan 9:45. Jeg er lige kommet hjem efter at have undervist i lidt over 4 timer. Udover det, så havde jeg allerede skatet lidt for meget. Så min krop er fuldstændig smadret. Dagens aftensmad, det bliver en enkelt gulerod, og jeg har faktisk skrællet den, hvilket jeg tror, jeg ikke kommer til at gøre de næste par dage, fordi jeg tænker, der er meget mad, der går til spilde på den måde. Føler ikke, jeg har fået nok næring i dag. Plus så har jeg været ekstremt aktiv, så jeg er faktisk lidt spændt på vægten i morgen, men ja, godnat. Vi ses der. Og det er der ikke, der er ingen fodspor. Der er bare en Anton, som står og kigger dumt på mig og sådan. Klassisk Johnny. Nå venner, klokken den er 11. Jeg har sovet nok 12 timer, tror jeg. Jeg var helt smadret, og det er tid til dagens morgenmad, som jo ser helt fantastisk ud. 4 gulerødder. Og det kan godt være, at vi er på en challenge lige nu, men jeg synes, det er vigtigt at variere kosten, så derfor så har de lidt forskellige størrelser. Og jeg ved virkelig ikke, hvad der er sket med min vægt. Er det sådan over 1 kilo, jeg har tabt på en dag? Og jeg ved godt, jeg har det der, man kalder... Hvad er det, jeg laver med det her? Men jeg ved godt, jeg har sådan en vægt, der hopper meget op og ned. Men jeg synes godt nok, det er meget for en dag. Jeg er lidt spændt på, hvad det er på fredag. Og hvis jeg ikke gjorde det klar fra starten af, så er det altså kun fra mandag til fredag, vi kører den her challenge. Ellers så tror jeg, dør. Så når jeg vågner op om lørdagen, så må jeg spise lige, hvad jeg har lyst til. Og jeg kan allerede godt sige, at nu hvor det er tirsdag, jeg fortryder den her challenge. Hold kæft, det nederen, mand. Jeg har lige siddet og filmet til min engelske kanal, og redigeret lidt også til min anden engelske kanal. Og jeg kan godt mærke, at mit energiniveau, det er helt i bund nu. Jeg bliver nok nødt til lige at lave nogle flere gulerødder. Jeg tror, det er sådan, at jeg har det.
22,5 kroner har jeg brugt mere nu. 7,5. Det var det billigste pasta, man overhovedet kunne købe. Der er et halvt kilo. Men så fik jeg lidt værdi for pengene igen ved at købe gulerødder til 5 kroner. Tænk, at Bilka skulle have billigere gulerødder end Lidl. Det havde jeg aldrig regnet med. Og så har jeg købt 4 grillpølser til 10 kroner. Og nogle af pakkerne var der 3 i, så jeg har stået sådan og følt mig frem. Jeg følte mig cheap den her uge, og jeg var ved at bukke under på arbejde med alle de chokoladebarer og sodavand og sådan noget i baggrunden. Jeg drikker også kun vand den her uge, så jeg kan godt mærke, at jeg mangler nogle ting, min krop er vant til. Og plus sådan noget som salt og krydderi, det kommer jeg heller ikke til at bruge. Og jeg håber, min gryde den kan klare, at jeg steger sådan en pølse her uden fedtstof, fordi det tæller også ind i challengen. Altså, jeg kan heller ikke bare bruge min ketchup, der står over i køleskabet. Jeg går all in, og selvom på vej hjem fra Bilka, jeg var ved at bukke sammen, da jeg kørte forbi McDonald's, Burger King. Jeg så en gut med en doomrulle, jeg var ved at holde ind til siden og gå over og ja, hijack den, og så bare køre igen. Vi holder ud lidt endnu. Jeg føler faktisk, det går okay, selvom den her challenge er langt hårdere, end jeg havde regnet med. Og jeg tror, det er fordi med vandfaste-challengen, skud ud til Fie Laursen, den jeg lavede. Jeg synes egentlig, det var meget nemmere. Efter en halvanden dag, så havde ens krop lidt vendt sig til det der med ikke at få noget mad. Men det, at jeg hele tiden får lidt mad. Bare det at være herinde, jeg er sådan fuldstændig... Jeg er totalt tør for energi. Jeg kunne heller ikke skate på arbejde i dag, men det er også fordi, jeg skatede så meget i går. Så jeg tænker, vi tager comeback i morgen. Og nu skal jeg lave mig noget aftensmad. Jeg tror, jeg bruger den ene... Ej, ved hvad? Jeg bruger 2 grillpølser. Og så koger jeg noget pasta, og det bliver så lækkert. Pasta uden salt? Ja tak! Pølser, der brænder på, fordi jeg ikke må bruge fedtstof? Mm. Jeg må nok indrømme, det er den kedeligste aftensmad, jeg nok nogensinde har lavet for mig selv. Men fordi jeg kun har spist gulerødder, bananer og et enkelt æble, så smager det fantastisk. Kunne du tænke dig lækker dimekage? Eller måske bare en masse slik fra supermarkedet? Eller vil du have en lille hundevalp? Nå, men det må du ikke på! Jeg har sovet længe igen i dag. Jeg tror, jeg har fået 12 timer søvn. Jeg tror, at min krop virkelig mangler en masse energi og sådan noget, fordi det er lang tid siden, jeg har været så træt 2 dage i træk. Men lad os hoppe på vægten og få startet dag 3. Dagens morgenmad, eller frokost på nuværende tidspunkt, det er det samme, som jeg fik til aften i går, bare en mindre portion. Så jeg burde kunne lave en til portion af det her i morgen, og så resten af dagen efter det her, så kommer jeg nok bare til at leve gulerødder. Jeg må dog sige, 3 kilo har jeg tabt siden første vejning i mandags. Det er det ikke lidt meget? Men nu må vi se, hvad resten af ugen siger. Måske lige nu, jeg har ingen energi, men det er tid til aftensmad. Jeg har endda et møde her efter det her, hvor vi skal snakke om en tur, vi laver i skatehallen. Kommer til at dø. Jeg har lidt pasta til i morgen og en grillpølse. Og så har jeg masser af gulerødder endnu fra Bilka. Og så har jeg de der 14 kroner, jeg måske kommer til at handle for i morgen. Men jeg er bare sådan, jeg lød tør for, hvad hedder det, åndedrag. Jeg kan ikke trække vejret ordentligt. Det er en totalt dårlig challenge. Jeg kommer aldrig til at lave noget lignende igen, men jeg holder ud til på fredag. Og så får jeg TikToks om bacon mayonnaise til lækre sprøde pomfritter. Jeg kan godt klare det. Jeg kan godt holde ud lidt endnu. Hold da op, mit hår sidder mærkeligt. Dagen er gået helt smooth i dag. Jeg har spist 2 gulerødder, jeg har det egentlig helt fint, selvom jeg var lige ved at smide et håndklæde i ringen i går. Jeg kan ikke engang snakke. Jeg har fået arbejdet lidt på min engelske kanal, og om en halvanden time skal jeg på arbejde ude i skatehallen, så jeg laver min sidste grillpølse og det sidste pasta. Og så tror jeg ikke, jeg skal have noget, når jeg kommer hjem. Forhåbentlig. I dag har været en hård dag. Selvom jeg var på arbejde i 4 timer ude i skatehallen, så fik jeg ikke rigtig skatet. Min energi var der ikke rigtig. Jeg var stadig lidt øm. Faktisk har jeg været lidt øm efter i mandags hele ugen. Men i morgen bliver nok min sidste vejning i et godt stykke tid. Jeg havde egentlig at gøre sådan noget. Det er ikke fordi, jeg rigtig tænker over,
hvor meget jeg vejer, men det er en sjov lille... Ej, jeg vil ikke engang sige, det er en sjov, men det er måske en vigtig ting at have med i sådan en challenge her, for ligesom at se, hvordan sådan et eksperiment egentlig påvirker ens krop. Noget, jeg er lidt ked af, det er, at jeg skal undervise vores skatehold, der hedder Purple Skate i morgen, og der er en, der har kage med. Jeg er meget glad for kage. Sidst der var nogen, der tog kage med til Purple Skate, så kom jeg nok til at spise en 3-4-5 stykker måske. Og det kan jeg ikke i morgen. Og det selvom jeg har fortalt mange om den her challenge, og de alle sammen har været sådan, nå, skal du så ikke lige have, jeg køber da gerne denne her. Nej, det tæller ikke. Jeg skal jo selv købe det. Så jeg kunne være fræk at købe et stykke kage, men jeg tænker egentlig bare, at jeg kan forhåbentlig få et stykke med hjem, som jeg kan spise kl. 12. Men apropos det, noget af det sjoveste, når jeg har fortalt folk om, jeg laver den her ekstremt dumme challenge, det er, at de alle sammen sådan, nå, 50 kroner om dagen? Ja, det kan man godt lige klare. Og så er jeg sådan, nej, det er 50 kroner fra mandag til fredag. Nå, fra mandag til... What? Og det er selvom jeg har snakket med en masse unge mennesker, som er på SU og andre lignende økonomisk krævende eller pressede situationer. Selv de har reageret sådan, at det er et hår. Og jeg ved heller ikke rigtig, hvorfor jeg ligger på gulvet. Man kan se, at min gode ven Carmando ligger op og sover allerede. Det burde jeg også. Klokken er rigtig mange. Men jeg havde et ret sent telefonmøde med nogen fra USA, så det var klokken 12, og nu er den omkring 1. Men jeg kom til at tænke på noget, fordi det var det samme, dengang jeg lavede min Fie Laursen vandfaste video. Jeg følte mig lidt som et dårligt forbillede for at ligesom... Ja, det ved jeg ikke. Altså, mit mål var jo at sige, prøv at det er så dumt, at Fie Laursen, hun har siddet og anbefalet det her til sine unge følgere. Så nu vil jeg teste for at se, hvad der rent faktisk sker. Og det er måske ikke helt samme scenarie nu, udover at jeg synes, Fute lavede nogle rimelig dårlige overlevelseschallenges, dengang han nu lavede sådan nogle videoer. Men det er ikke for at sige, at... Altså, jeg har selvfølgelig sagt, at jeg ikke anbefaler, at nogen som helst skal gøre det her. I skal ikke kopiere det her stunt. Men min gode, dejlige veninde Emma, hun sagde jo, at jamen, det, måske det er ikke en måde at være et dårligt forbillede. Måske det er en måde at ligesom forklare, at prøv at høre, der er rigtig mange mennesker rundt omkring i verden, hvor de måske lever for endnu mindre om dagen. Men i hvert fald bare lige for at sige, at vi har det ret godt i Danmark. Altså, der er, jeg kan huske, jeg så en dokumentar med en, der skulle blive maratonløber i Kenya, og det var sådan noget med, at han arbejdede 6 dage om ugen, og det var ekstremt hårdt fysisk arbejde. Han havde råd til et lille måltid om dagen, nogle kogte bananer. Men når han havde fri fra arbejde, så spiste han, og så tog han bare ud og løb, indtil han tog hjem og skulle sove. Og hans håb var at blive den næste helt store OL-marathon-vinder, der kunne få alle mulige Nike-sponsorater og sådan noget. Og ja, jeg er i virkeligheden nok bare rimelig overtræt. Jeg tror, jeg skal i seng. Og så har jeg i morgen overstået. Jeg kan ikke huske, hvor mange det var. 3,5 gulerod tilbage. Godnat, venner. Åh, for satan. Det var da mega dumt, det der, mand. Jeg har slet ikke fået opdateret jer, siden jeg vejede mig i morges, men 90 kilo. Det er ret f***ing overdrevet. Og jeg tænker, den nok er faldet endnu mere i morgen, hvis jeg rent faktisk holder den her challenge til, ja, kl. 12 i aften. Men jeg har slet ikke spist i dag endnu. Jeg har haft travlt med, at jeg har siddet og filmet her, og klokken den er omkring 12 nu, og jeg har 3 timer til at redigere en hel masse videoer, så jeg føler mig lidt stresset, jeg tror, det er derfor, jeg ikke har spist i dag. Det er lidt dumt. Men så kan I se nogle af mine mest prized possessions herovre. Jeg har min skate custom hat, der ligger ved siden af Mooncake. Jeg har min Depeche Mode plakat. Jeg har min Death Wish video plakat. Jeg har en plakat af en af mine yndlingsdanske skater, Thomas Nielsen. Livet er godt, jeg kan ikke klage. Arbejder i en skatehal, filmer skateboard, spiller videoer. Jeg hygger mig sgu. Jeg er lige kommet hjem fra Purple Skate. Vi har haft en skide god undervisning i dag, det har været så hyggeligt, og jeg har fået kage med hjem. Hvor er det utroligt, hvilke grænser jeg ikke går til for at klare den her challenge. Men jeg tror lige, jeg tager en sidste vejning, nu hvor det er fredag aften, og så glæder jeg mig bare til kl. 12, hvor jeg må spise det her kage. Jeg har ikke engang noget andet mad. Jeg håber, jeg kan finde et eller andet døgnpizzeria. Senere gør jeg det samme som i morgen, så ved jeg ikke, hvorfor jeg står Twitch, men okay. Kom nu, jeg vil spise kage.
Jeg vil godt indrømme, at jeg er lidt overtræt. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg skulle have fri, efter jeg kom hjem fra arbejde i dag, men der dukkede noget op, så jeg har arbejdet de sidste 4 timer. Men jeg elsker mit arbejde, så det er okay, og skal vi lige prøve at opdatere? Let's go! Endelig er vi færdige. Resultatet af... Nå ja, jeg har ikke engang levet for 50 kroner fra mandag til fredag. Jeg har levet for 35,5 fra mandag til fredag. Jeg er lidt stolt af mig selv, men jeg vil også sige, at det har været en rigtig, rigtig dårlig challenge. Altså, det har ikke været særlig sundt for kroppen, tror jeg. Jeg har tabt 5 kilo. Det er selvfølgelig et skridt i den rigtige retning, men jeg vil godt have, at det gik lidt langsommere, og så jeg måske spist lidt mere normalt og havde mere energi til faktisk at dyrke motion. Jeg tror, det ville være en bedre måde at tabe sig på. Men hvis du kunne lide den her video, så giv den et like. Husk at subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi bare til forhåbentlig flere challenge-videoer i fremtiden. Vi ses. 2,5 uger siden vil jeg bare lige give en update, fordi det er omkring 2,5 uger siden nu, jeg filmede den her video, og hen over den weekend, der endte jeg med at tage 1,5 til 2 kilo på igen. Så hvis I skal på ferie om en uge, og I tænker, åh, jeg kunne godt lige bruge at smide nogle kilo, og prøv at se, Jake, han tabte 5 kilo på en uge. Lad nu være med at gøre det her. Det er ikke særlig godt, plus min trampolinvægt, den er nok meget anderledes for de fleste mennesker. Men siden da, så har jeg spist meget mere normalt, jeg har dyrket mere motion, og nu er jeg helt nede på 88 kilo. Så det går den rigtige vej, og jeg kan meget bedre lide at gøre det på den her måde. Så bare lige endnu en gang vil jeg sige, altså med mindre... Johnny, du skal ikke sådan frække billeder nu, din lille... Med mindre man selvfølgelig kun har 50 kroner at leve for på en uge, men så vil jeg jo sige, at man burde lægge nogle andre ting om i sin økonomi. Nok om det. Alt for voksent, alt for kedeligt. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så husk at like den, subscribe, og så ses vi ellers bare i den næste, måske på næste fredag. Det lyder da som en meget god idé. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så mærkelig. Peace!